Ja, men det, problemet var nu ikke så stort alligevel, jo, vel? Nej. Og der er lige Josefine, det må vi kigge på senere. Hvorfor? Det er ned til venstre, hvor der er en kamera, der er over, som man skal aktivere. Ja. Ja. Og du har ikke noget at tæppe hen over de kamera? Nej, jeg kan jo se mig selv, jo. Ja. Jamen, har du trykket på den der startvideo, som jeg ikke havde gjort i starten? Ja, det har jeg også. Jeg har ikke trykket på kamera overhovedet. Nej. Det er mærkeligt, fordi når man sagde det der, den fails, så er der så et eller andet, som ja, det må vi lige prøve at undersøge lidt langt. Ja. Jamen, det er meget mærkeligt. Ja. Nå, men skal vi prøve at starte mødet til småtid? Ja, lad os gøre det. Vi har jo ikke, vi har lige fået en hel masse tid til at afslutte den der film ind fra huset af. Det var egentlig meget godt. Men det er da også det positive, der er jo. Ja. Jamen, vi har jo stadig det med, om det skulle sexes eller ej. Ja. Det har vi stadig altså, snakket der. Altså, det engelske skal i hvert fald sexes. Ja. Det er klart. Men det er også, hvis det skal vises for rundt omkring huset, hvor der er mange mennesker, og der er meget liv, så kan det måske være svært at høre, ikke også? Hvad det blev sagt. Ja, det er... Så ser man jo på bare nogle mennesker, der snakker uden at vide, hvad det er, de snakker om. Ja, det kunne være, at vi skulle have det i baghovedet, at vi skal tjekkes det hele. Ja. Men det er vist et stort arbejde. Og det er først nu fint, at det ikke er det, vi kan gøre det. Ja. Jamen, hvis du viser mig meget, hvordan man gør, så vil jeg det gerne tjekke det. Ja. Og så som en opgave, og det kunne da være meget skært at arbejde med det, og så ser det lykkes. Som en hjemmeopgave? Ja, hjemmeopgave. Ja. Men det der, du efterlyste på et tidspunkt, tror det er dig, Jørgen, altså at en, der skulle oversætte på engelsk, kunne man ikke bede Ron om det? Nu ved jeg så bare ikke, hvor godt hans dansk er, eller så kunne han måske. Fordi han forstår jo fuldstændig engelsk, ikke? Ja, han kan alt dansk. Jeg har talt med Ron om det. Han siger, at han er ikke særlig god til dansk. Nej, okay. Så har det ikke rigtig nogen mening. Nej. Jeg har bedt mit barnebarn om at oversætte det. Men hun har ikke rigtig kommet ud af starthullet endnu. Altså, jeg må prøve at rykke hende igen. For det skal i hvert fald oversættes. Det skal oversættes. Ja. Altså, var det sådan noget at snakke om det her med Jack, eller hvad? Ja, Jack og så de andre to, der er. Ja, okay. Ellers så kan vi også få, ja, Allison og Kav også, hvis der er. Ja. Tænker jeg. Yes. Men er filmen, er den klippet til? Altså nu er jeg lige klar over, hvor langt vi er nået. Nej, der er ikke klippet noget til filmen. Nej. Vi burde have alt, hvad vi skal have for at kunne lave filmen. Men ja. Det er ikke klippet til på nogen måde. Også fordi vi ventede lige på at få de sidste input, men det var meget tyndt, det der kom, altså. Den der henvendelse på politikens bagside, den gav så at sige intet til det. Nej, det gjorde det. Det var det. Så var det. Jeg går så også igen fra information, så det gav ikke noget. Ja. Ikke spor. Nej. Vi må tage det, vi har. Ja. Ja, så må vi klare os med det, vi har. Ja. Ja, for så var det, vi snakkede noget om, hvis vi skulle finde, hvad sker der? Josefine, prøv at sige noget, Josefine. Hej. Hvad gjorde det, Josefine? Det ved jeg ikke. Adam har trykket på en masse knapper, og så... Nej, Josefine. Det er det, man skal jo. Ja. Bare fød sig frem. Det er godt. Ja, fint. Yes. Og har I fundet ud af den fidus der med det der gallery? At hvis man tager og trykker på gallery, så får man alt sammen op på samme billede. Og så den der taler kommer ind i det store billede. Ja.
Ja, det er den der blå pil op til højre. Der er en masse firkanter, der sidder op i et eller andet. Ja, det der, ja. Ja. Så gør det. Nå ja. Yay! Nej, det er helt sikkert. Så skifter den automatisk til den, der taler. Ja. Vedkommende kommer på som stort billede. Ja. Nå, det gør den ikke. Men det er jo også heller ikke noget. Det er bedre her måske alle seks på én gang. Jeg synes, det er lidt ja. Kører det, så hver gang, der en bare siger ja, så kører vi frem og tilbage. Det er rigtig fint. Der kommer sådan en grøn ramme rundt ved den, ja, der taler. Det er den, der siger noget. Ja, ja. Det synes jeg fint. Ja, det er meget bedre. Ja, ja. Godt. Ja. Det var jo det, jeg skrev med Skjold, der spurgte mig, om vi ville lave den der film for den. Det ved ikke, om det var noget. Om vi var interesseret i det. Jo, altså, det lyder jo spændende nok. Ja. Det eneste problem er, at vi skulle også selv lave en introduktionsfilm til samlingspunktet. Ja, det har kommunen bedt os om i hvert fald. Ja, men det gør vi. Så tager vi den først. Ja. Men så er det jo ikke sikkert, at vi lige... Du skal ikke sætte nogle data på til de andre på nogen som helst måde. Nej, det er det ikke. Det er det ikke. Det var også bare sådan en forspørgsel. Ja. Men det er en god idé. Ja. Det kan vi sagtens. Jamen, det kunne da være spændende. Ja. Ja, det er sjovt. Ja, med det andet, det med huset, hvad er det for noget? Med den samlingspunktet? Jamen, det er en introduktionsfilm til samlingspunktet. Faktisk, vi har nogen i forvejen, men de er jo snart ved at være gamle i det. Det har vi da, ja. Så vi er måske blevet bedre til det, så vi vil lave spændende i. Ja. Vi kan lave gode i. Hvordan man gør det, ved jeg ikke. Ja, nej. Ja, bare sådan 5-6 minutter, eller sådan noget. Ja. Ikke længere, så er de faldet i søvn. Ja. Det er noget, men det er så det er bare så rent praktisk, hvad det er, man skal vise, om man skal vise indslag fra vores ture, eller interviews, eller hvordan det så rent praktisk. Vi skal have noget for alle aktiviteterne, gymnastik og malerværksted og filmgruppen og sådan nogle ting. Vi kunne måske for en gang skyld prøve at lave en drejebog først. Hvad det er, vi vil filme. Ja, præcis. Ja, det kan være meget sjovt. Unden af. Ja. Det burde kunne lade sig gøre, når den kun skal vare 6 minutter. Det burde vi kunne gøre. Ja. Og måske også fra turen til Thy. Det er helt sikkert. Det er helt sikkert, ja. Vi tager alt det gode, jo. Ja. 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 God idé. Der var også en ting, jeg tænkte på i de her tider. Om ikke vi kunne prøve at være især og tage nogle billeder, der ligesom viser noget om den her coronakrise. Det kan være nogle af de opslag, som forretningerne har lavet, eller sammenstimling nede på Islands Brygge. Nu er der ikke så meget liv dernede mere. Det er dyrt. Ja, det er dyrt, der billeder dernede. Det kunne være sjovt at have lidt film omkring, også Islands Brygge blandt andet, og så alle mulige andre steder i byen, som er ramt af det her, hvor det ser anderledes ud. Ja. Ja. Hvis vi hver især kunne prøve at gå og tage lidt billeder og en lille smule videoer, så kan vi altid se, hvad er det egentlig, vi får ud af det her. Altså, hvad kan vi så bruge af det? Men Jørgen, så du det, jeg havde sendt dig, det der med den der konkurrence? Ja, det så jeg godt. Det er jo Nikolaj Likov og så nogle andre, der har en konkurrence, der laver den bedste film under coronatiden. Ja. Ja, ja. Men jeg har også tænkt på det også, men altså, det er jo svært. Emne, ja, for hvad skal det være? Ja. Jeg synes, det er så svært at være. Jeg må også tænke det også, og jeg synes ikke rigtigt, at jeg kom på, hvordan det skulle kunne vises sådan noget der. Jamen, er der noget, I har lavet om på, ved jer selv, imens den her tid har været? Er der noget, der er sket, der er helt forandret? Ja, vi er hjemme hele tiden. Det er ikke ret mange mennesker. Vi ser her hele tiden, at glor på den skærm. Jeg tænker på jeres livsstil. Er der noget, der er lavet om? Ja, vi er blevet asociale. Ja. Nej. Så vasker vi hænder og kommer til. Ja. Og så vi tager ikke offentlige transportmidler. Det er rigtigt. Ja. Altså, jeg er begyndt at stå op kl. 5 hver morgen nu jo, og så powerwalker jeg rundt om hele havnen.
og laver gymnastik op på taget ved siden af Bloks. Det er nyt for mig. Meget det er lidt ekstremt, det der. Alt det, der ryger ind, skal også. Men det kan vi jo godt filme, hvis det var det. Men så det kunne vi gøre. Men er det noget, der skal indgå i den film, tænker jeg? Nej, men spørgsmålet er også, om man bare kunne lave en film ud af nogle billeder. Altså, jeg ved ikke, Jan, han tager jo virkelig mange gode billeder. Ja. Hvor det hele er for eksempel. Tomme gader og huset er topt. Ja. Ja. Jo, men det er også det, jeg tænker. Både film og billeder. Ja. Hvis man synes, det er bedst kun med billeder, så gør man det. Og så noget god musik ind over. Ja. Ja, med det der med tomme gader, det har vi jo, hvor jeg optog den der gruppe. Ja, det er jo sådan noget på en cykel. Der var jo tomme gader. I må godt snyde lidt. Det er rigtigt. Ja, det er noget, der er taget meget tidligt om morgenen. Det er lige meget. Der var tomme gader, var der over det hele. Og solen. Vi er nødt til at tage en tur til Sten. Ja. Men så er der rødt mig, det er jo ikke meget. Ja, men det skulle være nu, ingen forretningerne åbner op igen på strøget. Ja, det er ikke så mange dage. Ja. Så. Men det kunne da være meget sjovt at prøve. Ja. Jeg var forbi huset i går. Jeg var forbi huset i går, og da Start har åbnet for takeaway. Ja, det slår jeg godt. Og det kunne man også have med, jo. Det er jo lidt sjovt. Ja. At man kan låne spil med takeaway. Ja. Ja. Nå, det er da fint. Er der noget om, Justine, hvornår de finder på at åbne derinde, eller afventer vi regeringens næste? Ja, altså, jeg har lige skrevet med Alexander, ham der er leder i huset i går, og han skriver, at han regner med, at det bliver efter 10. maj. Ja. Inden de får noget nyt at vide, ikke? Jo. Så lige nu regner de med at åbne op igen der, men de ved det jo ikke. Det kan være, der bliver lavet noget om, jo. Altså. Ja. Ja. Men gælder det stadigvæk det der med, at man kun må forsamles 10, eller hvordan var det med de der 50? Er det blevet... Ja, men det laver de jo også op for efter den 10. Det kan være, at vi kan blive flere sammen der. Ja. Vi ved kun noget lige de sidste dage før den 10. Der vil de komme ud med en ny udmelding. Og så vil de lave en plan for, hvordan man det hele skal lukkes op. Så vi skal ikke regne med, at huset bliver lukket op som det første overhovedet. Vi er for sårbare. Ja, måske ikke Josefine, men også andre. Mm. Meget sårbare. Ja. Ja, den der 65. Nej, det er stadig meget ung. Ja, tak Josefine. Det fremover bliver det kun dem, der er 65. Der må komme i huset i forløbet. Ej, hvor skal vi feste, Nette, hva'? Ej, det er ikke. Ja. Men Josefine, der er slet ikke nogen andre lokaler. Altså, nu tænkte jeg, det var i går, hvor jeg skrev det der med, fordi at det ville begynde at regne i dag. Jeg kan se, at det allerede regner nu. Der er ikke nogen andre sådan et eller andet åndsvagt lokale et eller andet sted, hvor der var god plads, hvor vi kunne sidde, hvis det var. Jeg skulle sige, at der ikke bliver lukket op den 10. Jeg skrev til Alexander i går og hørte, at vi bare måtte fortsætte med at holde møder derinde i huset. Bare os. Og det må han simpelthen ikke. Man må ikke endnu. Nej, men jeg tænker også på, om der er der nogen af jer, der har det om nogle andre steder, ikke, eller noget. Eller, ja, det kunne også være privat, ikke, eller hvad ved jeg. Det skal selvfølgelig være god for det der. Hvor mange er vi i alt efterhånden? Er vi oppe på 8-9 stykker, ikke? Hvis alle kommer, men det er jo lige sjældent, at det er sammen. Så i filmgruppen er vi 10, hvis alle kommer. Og det gør de ikke. Nej, det har jeg ikke været ude på endnu. Nej. Ja. Ja, det kunne være meget rart med et sted, vi kunne mødes, synes jeg. Ja. Altså, det er godt, at det er godt, at kan vi være udenfor. Til byen i dag. Jeg har ikke været derinde siden, jo, af flere måneder, ikke? Jeg tænkte også på andre steder, men det var egentlig også derfor, det var egentlig derfor, jeg spurgte, om der var en plan B et eller andet sted. Men det var kun, hvis vi kendte. Ja, men Torben, jeg har lige fået mail fra Amanda, hende der vores praktikant, som ikke er praktikant, som er blevet ansat. Og hun spørger, om der er noget, at de kan hjælpe med over for os inde i huset. Og der kunne vi jo skrive, at vi har brug for et sted.
hvor vi kan mødes. Ja. Det tror jeg faktisk, at vi gør i dag. Og sige, at det er det, vi har brug for lige nu. Et sted, hvor vi kan mødes. 10 stykker ad gangen, ja, indtil vi siger med. Det bliver mødet. Max 10, ja. Det tror jeg faktisk, at vi gør. Så må de skulle hjælpe os med det, fordi vi betaler stadig husleje, kan man sige. Så hvis de kan hjælpe os med det, så vil det være, være rigtig fint. Ja. Jeg tænker, at det kunne være sådan et museum, der er der masser af plads. Hvor sagde jeg? Torvaldsens museum. Nå ja. Ja, men det er jo også lukket selvfølgelig, ikke? Det er jo sådan, at de tager åbne op. Jeg tror, jeg skriver til begge to i dag og siger, at, at vi har brug for et sted, hvor vi kan være maks 10 og mødes indtil videre i hvert fald. Mm. Med mindre de åbner op, selvfølgelig. Ja. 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 Jamen, der sker jo ikke noget før efter den 10 i hvert fald. Nej. Det tror jeg heller ikke. Nu skal de jo først til at diskutere det. Det sidder de jo godt lige nu, formentlig. Ja. Ja. Men det er klart, hvis det er godt, altså når vi lige ser bort fra de her sidste dage, men hvis vi går længere tilbage, hvor det var rigtig godt, så er der noget tanke der udenfor, men i dag er det koldt, ikke? Der er der ikke der fede udenfor. Jamen, jeg ved da heller ikke over, hvor at, man ville kunne mødes indenfor, fordi der er jo ikke rigtig noget åbent nogen steder jo. Nej, men jeg tænker også på, men hvis der er nogen af jer, der kender sådan en, siger, at vi bor lokale, er det et eller andet lukket, eller hvad det er? Det er lukket, alle sammen. Alt sammen er lukket? Ja. Ja. Ja, okay. Ja, men så må vi jo bare. Men jeg synes, at vi skal prøve at skrive til dem, og så høre, om de kan løbe. Det ja, altså et godt sted også at mødes, det er derude foran Bloks. Der mødtes vi med Mia og Inge og Susie for den dag, der er bord og bænke udenfor. Altså, men der skal jo selvfølgelig være at være lidt bedre end det er nu, ikke? Ja, det er for koldt i dag. Ja, det er det altså. Det er koldt. Men hvad har vi ellers af ting, vi skal snakke om, så konkrete? Ellers angår vores film. Har vi noget, eller skal vi bare sige, det var det, og så har vi set hinanden? Vi har ikke rigtig noget, så set, at vi kan byde ind med. Altså, hvad mangler vi, Jørgen? Er der noget sådan konkret, vi mangler? Nej, altså, umiddelbart, så er det jo, at vi skal lave den film til huset, ikke? Men der har vi jo masser af tid. Det behøver jo til hvad er det, der mangler rent praktisk, er det noget, vi kan gøre, eller er et andet klippet for jer? Vi skal have sat os med at redigere den. Ja. Det er det, der tager lang tid. Ja, det tager noget tid. Ja, det kan godt være, for det kan vi så først gøre, når vi åbner igen, og vi kan ses fysisk. Ja. Eller vil vi blive ansvaret for måske selv at få en klippe færdig, som du synes, der skal være. Ja. Ja, altså, men jeg vil godt lige have et møde en gang til om, hvordan og hvorledes den skal hænge sammen, den film. Ja. Og hvilke baggrunde og hvilke musik og alt sådan noget. Ja. Altså, Ron har nogle billeder, og Flemming har noget musik, sikkert, og der er en masse forskellige baggrunde, vi kan vælge imellem, jo. Forskellige interviews, så ja. Altså, det ville jeg godt have et møde om, at vi lige blev fuldstændig enige om det. Så ikke at sidde og lave noget kun ud fra mit eget hoved. Nemlig, ja. Eller det bliver sådan en gruppeopgave alligevel. Ja. Ja, for det er... Jeg tænker, om vi ikke kan aftale, at hvis jeg nu skriver til de to og hører, om der er et sted, vi kan møde. Ja. Jeg tror, vi skal mødes fysisk, og så lave en plan, hvordan filmen skal være, hvor vi alle sammen er der. Ja. Det er vi næsten nødt til for at kunne komme videre. Ja. Og så skrive det ned, hvad den skal starte med, og hvordan den nogenlunde skal køre, og så med musik og så videre. Ja. Og så, hvis det er, vi har et sted fremover, så kan vi jo sagtens være nogle stykker, der redigerer derind, hvis det er, vi må det. Ja. Det må vi lige finde ud af. Ja, for så også lige så videre, hvad har vi at klippe, og hvor mange har vi at klippe, ikke også? Ja. Både interviews, og så også billeder og det video. Ja. Så det var det. Jo. Ja, fordi du mangler også noget fra mig, Jørgen. Jeg har nogle videoklip med ham der Daniel, der optræder. Ja. Det mangler du. Ja.
Ja, det kunne være rigtig fint at mødes fysisk i hvert fald. Ja. Vi har vel mere, end vi kan bruge af materiale. Eller hvad? Har vi det? Har vi ikke en materiale? Vi kunne godt bruge noget mere materiale, men altså, vi har noget materiale, men det er jo ikke så interessant, vi har. Der er jo ikke mange videoklipper, altså. Nej. Jamen, det er jo det, der er svært. Det har vi jo rent mange gange. Det er jo svært at finde noget. Ja. Det har vi jo. Det er jo ikke. Ja, vi kan jo stadig håbe noget fra vores gamle film med Bøssediskoteket med dig, Sten. Fordi der har jo været det kendte Bøssediskotek og sådan noget. Vi må jo tage lidt. Ja, det er en god idé. Han er så flot i den kjole, altså. Tak. Du er så. Jeg synes ikke, det er noget, der tænder. Nej. Og man ikke ser hans ryg i hvert fald. Jamen, lige ting har vi opkaldet. Så er det ikke lidt ud af tid nu. Ja. Det er vi, ja. Vi har kun 40 minutter. Ja. Den er lige ved at løbe ud nu. Okay. Siger den. Nej, det er 30. Det siger den, altså. Ja, også her. Det kan godt være, at hun er gået 30. Ja. Og det kan også godt være, at vi får 10 minutter til. Det ved jeg ikke. Ja. Men du har lavet en indkaldelse, ikke? Ja, men jeg har lavet en indkaldelse kl. 11 også i dag. Ja. Ja. Vi kan bare klikke på den, hvis vi synes, vi mangler noget. Ja. Skal vi ikke aftale, at jeg skriver til dem efter det her møde her, og så håber jeg, at det er så, og så skriver jeg ud til jer, hvor vi måske kan mødes fysisk næste gang. Ja. Ja. Men det er meget godt at også at kunne mødes også, men altså, vi skal jo også gerne kunne se dit klip. Vi har. Så vi skal jo gerne have en skærm med. Ja. Når vi har I ikke fjernsyn? Du kan tage med. Sten, så tager jeg computer med. Jo, det kan jo være. Så tager sådan et 56 tommer. Ja. Nå, men jeg sagde, at det har jo ikke noget mening med at mødes, hvis ikke vi kan arbejde med noget rent praktisk. Så bliver det ligesom nu bare sådan en snak for hyggens skyld. Ja, det bedste ville jo være, hvis man kunne mødes inde i huset, hvor vi har alle vores ting, redskaber, men det, ja, jeg må lige høre dem. Ja. Hvem er Nette? Er der ikke noget ude ved Holmen? Der er ikke nogen steder der? Nej, fordi det, altså, det der beboerlokale, det er jo også lukket, altså. Vi har ikke et, der hedder her. Nej, det er ikke. Det skal nok gå. Så når vi låner det, skal vi spørge nogle andre, men det er også lukket nu. Altså, vi skal holde generelt samling, og det bliver jo heller ikke. Altså. Nej. Sådan det kunne. Men vi har jo i Skjold, der har vi jo stort lokale ude. Det har jeg set jo. Der kan vi jo så godt sætte nogle bruge op. Altså, der har vi jo også en projekt herude også. Så det var også en mulighed. Hvad siger du? Jeg siger, ja, det er også en mulighed. Det er det. Det. Så jeg kan lige undersøge det. Ja. Om vi kan komme derud. Der kan vi så sidde ved hver vores bord, og så har vi projektet til lærere. Ja, helt sikkert en mulighed, så, ja. Det vil jeg også tage fat på. Ja, gør det. Og det er ikke lukket, Sten? Nej. Nej, det er det. Det er det, men altså, jeg skal bare snakke med bestyrelsen først, om det synes, det var i orden. Det er bare, at det er omkring 8. Ja. Ja. Så.
Ja, for så kan man sige, hvis vi lave det, dem der film omkring Råklub, så er det jo nogle ene, der hjælper den anden. Det er jo det, og det gør vi. Vi skal nok lave den film. Ja, så. Ja. Det gør jeg. Gør det. Inden vi lukker ned, skal vi ikke lige prøve at aftale et nyt video? Jo. Kom i 11. Ja. I næste udgang. Ja. Jo, lad os gøre det. Vi starter jo op med ture nu på tirsdag. Ja. På torsdag. Tirsdag og torsdag? Ja. Okay. Har der været tilmeldinger? Altså, derfor kan vi jo... Ja, der er allerede kommet mange. Men derfor kan vi jo godt... Altså, jeg har jo sådan set sagt om torsdagen, det er ligesom filmgruppen, men jeg ved ikke, om det passer. Altså, det er bare fordi, Jan, han vil gerne have nogenlunde en fast dag, så han ved, at han har noget at gå efter. Ja, hvis han ikke kan torsdagen, så er det jo måske ikke lige sagen. Jo, men det kan han godt. Det var bare i dag, tror jeg. Men... Altså, jeg kan også mandag, hvis der er, jeg ved det ikke, hvad der passer jer med videomøde. Men hvis du kan finde ud af noget med huset, og Sten kan finde ud af med skjold. Roklub, ja. Roklubben. Så er det vel lige lovligt tidligt på mandag. Jamen, det er jo bare videomøde, ikke? Jo, men vi skal jo have noget at tale om. Ja. Det er rigtigt. Skal vi tage torsdag, så? Det kan vi godt. Ja, om 8 dage. Ja. Ja, altså, det er sådan, jeg har meldt mig til den tur, men jeg ved ikke, om jeg kan komme med. Men du bliver afvist. Nå, okay. Det kan vi jo bare aftale. Men altså, jeg kan også fredag. Jeg ved godt, det er helligdag, men det er jo efterhånden lige meget nu. Er det ikke? Nej, vi tager torsdag. Ja, det er bedre. Torsdag er kontinuerligt ligesom i dag. Men Nette, du kan jo godt komme med på turen, hvis vi gør det tydeligt. Altså, er det kun mig, der står tydeligt op, eller kan I også komme? Nej. Jeg kan lige gøre 8, det er jo det med... Altså, videomødet kl. 8 vil passe mig, uanmeldig godt. Ja, ja. Du ser lidt sjov ud, Flemming, synes jeg. Så er det, Flemming, så er det. Du går tydeligt seng onsdag, så. Det går ud over min skønhedssøvn, forstår du? Jeg kan jo springe turen over, når der er så mange. Jamen, jeg ved ikke, Nette, der er jo to ture, folk har meldt sig til. Jeg ved ikke, hvem der har meldt sig til hvad. Det skal vi lige se. Men hvis det var, vi gjorde det kl. 8, så ville du i hvert fald have mulighed for. Ja, ja, sagtens. Men det kommer jo så an på Flemming, kan jeg lidt se på hans ansigt. Det var en joke. Det var en joke. Det er godt. Jeg vil jo foreslå, at vi gentager Jørgen Karskund på en mail om, at nu bum, klik på det her link, så kommer der ind på den link. Jeg forstår ikke lige det sidste. Jeg siger, at du sender en link igen, som du har gjort i det her. Ja, ja, det skal jeg nok. Jeg skal bare lige vide, hvornår. Ja, men det er jo... Torsdag kl. 8. Torsdag kl. 8. Ja. Okay. Og man må gerne sidde i nattøj, hvis det er. Ja. Okay. Ja, man kommer til at se, hvordan vi rigtig ser ud nu, det må man sige. Ja. Ikke, og jeg skriver et referat af vores møde her, og lægger op. Gør det. Ja. Og hvis vi så hver især prøver at tage nogle billeder af noget, der er typisk for den her tid, vi lever i lige øjeblikket. Ja. Billeder og film. Så vi har det til lidt senere, ikke? Ja, det gør vi. Det kunne være rigtig god idé. Ja. God idé. Så aflyser vi mødet kl. 11. Ja. Ja. Det gør vi også. Jeg synes også, at vi bliver lidt ud tid. Ja, det er det. Ja. Ja, kun 2 minutter igen. Eller sådan noget lignende. Okay. 4. Ja. Bare er det 1 minut, 2 minutter. Sten, du må lige skrive referatet af de andre, der ikke er med til mødet, og de også skal tage nogle billeder eller noget. Ja, det gør jeg også. Jeg tror, Jan, han har ret meget, faktisk. Han har rigtig meget, ja. Ja. Det er ret godt, hans kamera, han har fået der. Han er super. Ja. Det er ret godt, hans nye kamera. Ja. Men det skal være noget, der er typisk for corona. Ja. Ja. Så det betyder, jeg skulle have taget bødler af havnen, da der var milliarder af mennesker dernede. Ja. Det er så før efter. Ja, så taget ikke i dag, eller hvor der ikke er nogen. Men det kunne da være interessant nok, at de skilte, der er nede ved Islands Brygge, ja. Og det menneske tomhed, der er. Ja. Det er også interessant nok at
komme ind. Ja, præcis. Men husk, du bevæger dig hele tiden, når du tager billedet, ellers så er det travlt. Ja, så koster det 2500. Ja, det er lidt dyrt. Ja. Du går ud på cyklen i en morgen igen, og så filmer det hele, du. Ja. Med alle skiltene. Ja, det er godt. Hvad så? Det for det. Ja. Så må I have en god dag. Jeg siger bare tak. Ja. Tak. Ja. Tak. Ja. Tak. Ja. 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 Og hvad gør så, når man lukker? Så skal man bare få trykket på krydset. Ja. Og der er ikke lige et eller andet sted. For at få lært mødet. Ja. Bye bye. Bye bye. Bye bye.